God aften og velkommen til Jorden rundt på godt og ondt. Vi skal i dag, den 14. juli 1789, tale om nogle af de voldsomme begivenheder, der udspiller sig netop nu. Men først til en opsummering. Vi har som bekendt et feudalt enevælde. Det betyder, at den store befolkning skal betale en afgifter til herremændene. Bønderne bliver repræsenteret i stænderforsamling, men på ingen måde i forhold til det antal bønder, der er. Og som oftest er de repræsenteret af enten gejstlige eller adelige herremænd. Dette fører til, at bønderne er utilfredse med stænderforsamlingen og påvirket af oplysningsfilosoferne og søger at skabe en nationalforsamling. Situationen var den, at stænderforsamlingen blev afløst af en nationalforsamling, og det vil så sige, at den tredje stand fik mere magt og ønskede at opløse det feudale samfund. Det var kongen imidlertid meget utilfreds med og forsøgte at få nationalforsamlingen opløst igen. Det lykkedes dog ikke for kong Louis den 16. at få opløst nationalforsamlingen. Så det blev genoptaget og bestod nu ikke længere kun af tredje stand, men af alle stændere. Og det var også nu nationalforsamlingen, der var den lovgivende magt. Urolighederne i Paris skyldes den økonomiske krise, der har medført enormt høje brødpriser. Derfor har kong Louis den 16. afsat den daværende finansminister Necker, som var et tredje stand. Og nu da vi har fået det mest væsentlige på plads, så vil jeg stille om til vores udlandskorrespondent Adelheid, som står midt i brandpunktet, nemlig Bastillen i Paris. Og Adelheid, hvordan står det til? Ja, jeg står her midt i Paris, lige uden for Bastillen, og jeg skynder, der er måske omkring 800-900 mennesker. Hvis man prøver at lytte efter, så kan man høre, at de råber. Det er fordi, de gerne vil storme Bastillen som et oprør. Jeg tror, det er herovre. Ja. Monarki! Så måske... Ned! Bastillen! Hallo? Ned! Undskyld! Hallo? Ikke, jeg har gang i noget her. Jeg er ved at storme en Bastillen for helvede. Jeg har gang i noget. Jamen, så prøver jeg herover. Jeg tror, der er nogen, vi kan tale med herover. Prøv at komme med. Ja. Undskyld. Så passer på! Ja. Jamen, jeg er kun... Det er politiske fanger! Jeg er på tv. Vi er bort! Ja, vi får fængslet mit! Undskyld. Jeg som kommandant! Undskyld, vi er på tv. Nå, vi er på tv, og vi vil bare gerne lige spørge om noget. Hvad er din rolle i hele den her konflikt? Jeg er kommandanten. Det er mig, der sørger for fængslet og de politiske fanger. Ingen steder at gå! Ja. Jeg er godt og grundigt træt af alle de små bønder, der forsøger at komme ind i Bastillen. Ja, I er jo kun 100 mand mod 800-900. Ja, men siger du, vi er gamle soldaterkammerater, og vi har kæmpet før, og vi ved, hvad det handler om. Alle den slags små, unge knægter, de kan ingenting i forhold til os. Nej, okay. Jamen, så hælder det ikke med kampen. Jo, tak. Tak skal I have. Tak skal I have. Adelheid. Ja, jeg ved godt, det kan lyde kompliceret, men kan det være muligt, at du kan få kontakt med en af oprørerne, da det kunne være utrolig interessant at høre deres side af sagen? Jo, jeg tror faktisk, der er en herovre. Jeg prøver lige en gang til, ikke? Og så, jeg ser det, om han har 2 minutter, ikke? Undskyld. Hvad fanden, kan ikke se, jeg er gang i noget? Jeg ved det godt, men jeg har virkelig brug for at se sagen fra jeres side. Ja. Det forstår de vel nok, jeg er fra tv. Jo. Ja. Ja, jeg vil gerne høre, hvad er det, der sker lige nu? Ja, det der sker, det er, at den tredje stand gør oprør, og den vælter enevældets magt. Det der sker, det er, at vi endelig stormer Bastillen. Ja, hvorfor lige Bastillen? Bastillen, fordi at det her, at enevældet har sine politiske fanger, det her dybt i disse uhumske fangekælder, der bliver opholdt, vores kammerater, som er blevet fanget og puttet derned. Og det er derfor, at vi stormer Bastillen. Ja, hvad er det i bund og grund, I er utilfredse med? Vi er utilfredse med mange ting. Vi er utilfredse med den måde, Frankrig, moderlandet, bliver styret på. Ja. Vi er utilfredse med, at vi evigt og altid skal betale tusindvis og tonsvis og flere så endnu skatter. Vi er ikke glade for det.
Derudover så er vi sure over, at vi ingen reel repræsentation har, da de repræsentanter, vi selv vælger, langt ikke svarer til den mængde mennesker, vi er som Frankrigs egentlige befolkning. Tredje stand. Ja. Tak. De er ikke glade for, at kong Louis den 16. Nej, det er ikke. Han er en tølper. Han forhandler med englænderne. Ja, og han afsatte Necker, den gode finansminister fra tredje stand. Ja. Derudover så er jeg gal på aristokratiet. Folk som Rebellion, som at der lavede massakre på sine egne arbejdere, fordi de krævede mere løn. Den slags. Det vil vi ikke finde os i mere. Så nu kommer La Revolution. Hey Knud! Knud, vi har kanoner! Jeg har fundet nogle kanoner! Kanoner for satan! Vi har kanoner nu! Nu sker der store ting, jeg siger! Det her, det får verdenshistorisk betydning, gutter! Revolution! Revolution! Viva la revolution! Fremad, læs, kammerat! Nu stormer vi La Bastille! Som om Solstille vil kunne stille noget op imod mig! Jeg som kommandant over Bastillen gennem de sidste 40-20 år! Du kan tro om, kan du, din satans aristokrat! Nu viser vi dig noget, du ikke havde forudset! Kanonerne, mande! Kanonerne frem! Ikke kanoner! Så fik piblen en anden lyd! Ja, din satan! Jeg gjorde det! La revolution! Ha! Så bliver det derinde! Din satan! Herre kommandante! Så kan man smage sin egen medicin. Hvem der bare har sin mor! Ja, men det har du ingenlunde. Jamen, det gik jo godt. Ja, det kan man sige. Jo, hvad har I tænkt jer at gøre nu? Ja, nu har vi tænkt os at lave og opretholde det bystyre, som vi har lavet her i Paris. Le Commune. Ja, okay. Jamen, det lyder jo dejligt for jer. Tak for det. Ja. Jamen, tillykke med sejren. Ja, tak for det. Ja, tilbage til studiet. Det var da en farlig spændende misære, Adelheid. Men her i studiet er det ikke mindst lige så spændende, vil jeg næsten sige, da vi har fået kong Louis den 16. på besøg. Og velkommen til dem, deres kongelige majestæt, kong Louis den 16. Hvordan har de det? Jeg har det ikke så godt. Nå, men måske mere, hvordan forholder de sig til situationen, vi lige så i Bastillen? Vi synes, det er uretfærdigt. Vi forstår ikke, hvorfor det går ud over os. Hvorfor sker det her for os? Vi synes, vi har været så gode mod vores borgerskab. Vi har prøvet at snakke sammen med borgerskabet om, hvordan vi kunne formindske adelens rettigheder. Det er ligesom om, at borgerskabet er utaknemmeligt. Sådan ser jeg på det. Føler du, føler de som konge, at det er et personligt angreb? Det gør vi da i allerhøjeste grad. Vi er trætte af det. Træt ind til hjerteknoglen. Ja. Men deres majestæt, føler de, at de har en del af ansvaret? Ansvar. Nå. Vi føler blot, at vi er født på et uheldigt tidspunkt. Tværtimod så har vi forsøgt alt, hvad vi kunne for at hjælpe tredje stand. Vi har forsøgt at beskatte adelstanden. Glem ikke det. Det har vi forsøgt. Men adelstanden, det, ja, i virkeligheden er det aristokratiet, man skal rette i den brede måde. Vi er kongen. Vi har sgu gjort det godt. Deres majestæt, ville de have det okay med den, altså, tænker på deres tilstand pt, om de ville have det okay, hvis vi fik en af oprørerne fra Bastillen herind til en lille snak, lille. Okay. Så er det heldigt, at vi allerede har snydt lidt og har inviteret Pierre Sand fra oprørsgruppen Patrioterne. Og han vil komme herind
Og velkommen til dig, Pia Sand fra gruppen Patrioterne. Tak skal du have. Lad mig høre, hvad er det, I egentlig er så utilfredse med? Jo, først og fremmest er vi utilfredse med udplyndringen og undertrykkelsen af det franske folk. Så derfor så er vi gået i gang med at lave et udkast til et dokument, som vil sikre en værdig fremtid. Vi tror på frihed, lighed og broderskab. Og det her dokument, det er inspireret af den amerikanske uafhængighedserklæring. Ja, den kommer på gaden her den 26. august. Og altså, vi skal lige have en nationalforsamling med på det, men det er planen. Den hedder menneskerettighedserklæring. Og altså, essensen i det er, at vi mener, at alle er født lige og skal have retten til selv at vælge, hvem der skal regere over deres land. Og så mener vi også, at man har ret til at gøre oprør, hvis man er undertrykt. Deres Majestæt, hvad er din holdning til... Deres. Tak. Undskyld, Deres Majestæt, hvad er deres holdning til det udspil Pia Sand kommer med? Det er jo vanvittigt. Der er en enkelt ting, som bliver glemt. Et meget essentielt ting, som bliver glemt i det her tåbelige dokument, som aldrig får nogen betydning. Og det er, at vi, Kong Louis den 16. er konge af Guds nåde. Det betyder, at vi er udvalgt af Gud, og at over os står kun Gud. Vi er udsat af Gud til at regere dette land. Det kan der ikke sætte spørgsmålstegn ved. Det er en selvfølgelighed. Ja, men så tror jeg vil lukke diskussionen her og sige tusind tak til dig, Pia Sand, fordi du kiggede forbi. Og også en tak til dem, Kong Louis den 16. Det var rart, du tog dig tid til at kigge herind. Ja, vi beder. Man gør, hvad man kan. Ja. Det var Jorden rundt på godt og ondt for denne gang. Husk at se med næste gang, hvor vi sender direkte og live fra den russiske revolution. Husk, Jorden rundt på godt og ondt. Os der altid er til stede, når det brænder på brandpunkterne.